Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi altså simpelthen prøve at se, om vi kan klare den der svær. Fordi sidste gang døde vi på bane 78, og det ville altså være rimelig fedt, hvis vi lige fik lov til at klare den. Det ville i hvert fald, synes jeg, var rigtig fedt. Så ja, lad os bare hoppe ind i det. Vi er inde, og jeg ved ikke helt, hvad vi skal tage. Skal vi måske tage sådan en? Eller er det meget dyrt måske? Nej, det vil jeg ikke gøre. Der. Bare rolig. Bare rolig. Okay, nu vil jeg så lige vende tilbage. Vi har fået ham herind. Han er rimelig fin. Og så har vi fået en minigun. Vi går efter laseren her. Og den skal bare stå der og spamme. Den her, den skal bare være sådan en. Du ved, når de er hernede, og man ikke rigtig ved. Altså, så når man ved, man ikke kan nå dem, så er det bare sådan en der lige tager dem. Så. Men ellers så havde jeg også bare tænkt på, om vi skulle sætte en til en minigun her. Ret sygt. Kunne det godt. Det kunne godt være ret sygt. Og hvad er det, tror jeg også, det bliver. Så det gør vi. Og det vi så fokuserer på også her, det er altså selvfølgelig alt det her, det skal selvfølgelig også have karmaballoner. Fordi, kan I huske sidste gang, da vi lavede banen på svær, så døde vi på 78, for grund af, at vi ikke havde nok, der kunne skade karmaballoner. Og den der, den vil jeg virkelig ikke have sker igen. Så vi sætter en superabe. Så håber vi på det bedste. Okay, vores første nuke. Ja, okay. Stabilitet. Åh, ja. Det bliver sødt. Det bliver lidt tæt. Yes. Okay. Herfra, hvor vi lige kan vurdere, så skal vi i hvert fald skal have opgraderet en kæmpe del. Som i en virkelig, virkelig, virkelig stor del. Tænker på, hvis vi sparer op til den her. Det godt, det lyder lidt halvsukket af mig. Okay, det gør vi ikke. Vi sætter selvfølgelig en farm, og så skal vi købe en bank, fordi det fandt jeg også ud af faktisk, at man kunne købe en bank, og så samler man ligesom penge, så når man brug for pengene, tager man bare ud, og så holder den. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange penge den kan holde, men ja, det finder vi sikkert ud af på et tidspunkt. Og hvad siger du, lille bassemand, du skal opgraderes? Sunshine, det er godt, vi fik taget kammerballoner på. Ellers så var vi sikkert døde for lang tid siden. Og dig, du kan lige så godt bare få kammerballoner på. Nature prevails. Okay, der begynder faktisk at komme pænt med nukes her. Der kom lige de der tre styks. Og hvad siger vi? Har vi råd? Laserkanon. Lige om to sekunder. Nu snakker vi kanoner, der med noget. Shit en dag, altså. Oh my god. Okay, det kan noget, det der. Det kan noget. I tænker sikkert, hvad kan det? Det kan noget af det gode der. Det kan noget af det bedste. Vi er oppe på top lige igen, ikke? Det
tænker bare, vi skal også dreje op, det er lidt, du skal ekstra rækkevidde sådan her. Altså lige nu ser det faktisk en rimelig stabil sejr ud. Vi skal nok have lidt flere til Camus, fordi jeg forbereder mig virkelig, virkelig, virkelig meget til bane 78. Fordi hvis ikke jeg klarer bane 78 snart, ikke, så bliver jeg helt gang i noget. Så bliver jeg helt gang i noget. Okay, nogle af vores første store. Okay, den røde. Jeg husker den røde sidste gang, den var også rimelig nem. Men her kom der over to. Okay, wow, får vi lige bananer? Hold da faster. Eller skal vi lige se, hvad vi har? Hernej, vi har 5.000 i vores bank. Altså i alt, jeg købte også lige den her bank. 6.000 nu har vi hele vores bank. Altså lige nu er der jo egentlig ikke rigtig lige noget, hvad vi går efter. Men det kunne være fedt, hvis vi lige tog det ud, og så købte vi den her. Nice. Så har vi nemlig fået to laserstråler. Og så tænker jeg bare, at vi skal have den her til en laserstråle, og den her til en laserstråle, og den her. Og så kører vi en til, der er her som en laserstråle, og en her som en laserstråle, og en her. Og så er vi klar. Så har vi sikkert fundet. Altså, fordi præcis sådan, så er den faktisk, så lige meget hvor den er, bliver den skadet lige meget ved. Og det tænker jeg faktisk kunne være rimelig sygt. Det håber jeg, det bliver. Hvis det bliver skrald, ikke? Oh my god. Jeg er virkelig ked af det. Nature prevails. Okay, nu har vi den her også i laser, og det var virkelig et perfekt tidspunkt, fordi det er nu, vi har brug for den laser der. Og jeg har også fået købt de her ude. Så nu har vi ligesom sådan grundlæggende skelettet, og nu kommer den runde, vi har ventet på. Nu kommer den 25, det var det der, den der 75 kamel-ting eller sådan noget, karamelliseret og sådan noget der. Klarer vi den? Vi holder øje derop. Lige nu presser det slet ikke. Klarer vi den? Nu spørger jeg. Klarer vi den? Nature prevails. Klarer vi den? Er det nu? Oh my god. Nej, det må bare ikke ske nu. Det er det, jeg siger. Det må ikke ske nu. Ja, vi overlevede runden. Ja tak, der er en runde tilbage. Eller, okay, der er faktisk to runder tilbage. Men stadig, oh my god. Holy, nej, hvad er det vildt. Vi overlevede den. Ja, altså, man kan jo nærmest kalde sig vinder nu. Nu kan man jo nærmest kalde sig vinderen. Ej, hvor er det fedt. 6.000, vi døjer med de 6.000, og der. Nature prevails. Vi skal bare overleve lidt tid mere. Ej, det bliver fedt der. Det er den sidste. Det her. Z-O-M-G. Den helt store. Den store grønne er den grønne. Det er grønne. Grøn og sort. Og Doning HP og Helmut Clausen. Okay, vi skal vinde. Hvis vi dør på det her nord nu, så bliver jeg rigtig sur. Så har man ikke lyst til at være sammen med mig lige nu. Så bliver jeg rigtig sur. Bro, nej. Det er løgn. Det er løgn. Vi vandt. Og vi vandt. Hold da helt fri mig. Oh my god. Hold da helt fast. Okay, skal vi for sjov prøve bare lige at lave frit spil? Hvordan man ser, hvor langt vi egentlig kan holde mere. Det kunne være ret sygt at prøve. Lad os bare blive ved med det. Fordi så tænker på, hvis vi kunne komme op på 90 eller sådan noget der. Ret sygt. Ikke bare lidt sygt, men ret sygt. Okay, nu løgn. Der, hvad er der? Der er 1, 2, 3, 4. Jo, det ligner, der er 4. Okay, det er pressende, det er. Hold det helt. Nej. Okay. Shit. Nej. Åh, nej.
Holy! Oh my god. Oh my god. Det der er det. Hold! They're getting through! Det der er det også fint, vi døde nu, fordi vi kom på runde 87. Vi fik klaret ikke vores challenge, men det vi havde sat målet for i den her video. Så det fedeste er det fedeste. Altså, nu fik vi klaret runde... nu fik vi klaret det hele på svær. Så nu kan vi faktisk sige, at vi har klaret den på den her på svær. Nå, men håber I kunne lide den her video. Håber I nytte og... Eller... Okay, stop det der. Nyde. Er det nyde at se videoen? Okay, I don't know, ikke? Håber I kunne lide videoen, og vi ses bare i næste video.